De 2 kaniner og den ene hund er på vej til Paris. Nu er de 2 kaniner og den ene hund på vej over til Eiffeltårnet. Nu er de 2 kaniner og den ene hund kommet over til Eiffeltårnet. Så spørger de Eiffeltårnet, om de må komme ind. Så siger Eiffeltårnet ja til dem. Nu er de kommet ind i Eiffeltårnet. De synes, der er rigtig flot. Nu er Eiffeltårnet blevet venner med de 2 kaniner og den ene hund. De hygger sig.